Halløj, og velkommen til... Kæft, flot skin, jeg har fået her, var. Jeg ved ikke, om det er worth it. Xiaomi siger... Jeg var så glad for det. Så kommer Xiaomi, og så siger han bare, det er grimt. Og så er sådan lidt... Ved du hvad? Nå, men vi spiller Fortnite i dag. Sammen med Værsinger først, og så joinede Xiaomi. Og vi loller lidt rundt. Startede lidt bedre, end det sluttede. Det var ligesom et duo med mig og Værsinger. Det gik det ret godt. Der var sådan okay high win percentage. Så kom Xiaomi, og så... Ned. Men det er også fint nok. Det var hyggeligt. Og vi lollede lidt med den der propgun i et game, hvor vi alle sammen havde den og legede nisser. Det var lidt sjovt. Den er meget svær at finde. Specielt nu, hvor man ikke kan komme op på de der UFO'er, hvor den ligger ret tit. Så det er lidt ærgerligt. Men vi fik prøvet det alligevel, så det er godt. Så ja, yeah. Enjoy the video. Den er nok. Jeg har på, om den er stadig løb. Nej, det var han. Det var han. Han havde dog lige drukket lidt shit. Okay. Og chat, oppe i hjørnet der, hvor kønnes navn er, der er I lige her. Jeg er on fire. Så on fire. Hey, kønne! Ja? Kønne, kom. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet dine skills. Ej, ved du hvad, det er faktisk... Nu hvor vi har slået fast, at kønne faktisk, chat, er bedre end mig, efterhånden. Så skulle vi måske i stedet for have sagt, at jeg havde fundet min YouTube-kanal. Vi kan også bare... Jeg ved godt, at Xiaomi ikke er her, men... Vi kan bare svine Xiaomi det. Ja, det er det. Vi går ind i byen i stedet, så. Det kan vi godt. Han er nok lige. Hvor er de inde? Jeg har markeret en af dem. Er vi også markeret, eller hvad? Ja, der er sådan en lille prik over dig, så har de scannet der. Ramt 905. Jeg har sådan en lille prik over mig. Ja, mark. Så kan han se, hvor du er. Nok er ham her. Jeg fucker mig op. Third party! Jamen, det var vi også lidt. Jeg tager lige herover, hvor det var, jeg landede i allerførste omgang. Det er bare i orden. Så er det en bil. Ja. Nu er det lidt hurtigt. Jeg har et big shield til dig. Jamen, det er lige købt. Har vi købt en bil? Ja. Så skal den jo lige bruges. Jeg har tre launchpads. Nå. Så vil jeg gerne have den ene af dem. Så der. Ja, tak. Men var det ikke to? Nå, det er for sko forskellige hold, måske. Nej, det er forskellige. Der er en nede syd. Okay. Wait, that. Der er tre solos tilbage. Der er to solos tilbage, hedder det. Nå, derovre. Nå, 105. Han løber derovre. Hvad er det? Ah! Jeg fik ham den ene her, men jeg er meget lu. Åh, oh, shit. Han kan stadig se mig ham der. Han kan stadig se mig. Ja. Yeah. Okay. Hvor er du der? Okay. Han healer. Han healer. Jeg har ikke... Han skal edit. Ved du, hvordan rammer det der ikke? Det ramte. Jeg nåede ikke at se, hvad der skete der. Åh, ja. Ej, der er kæmpe mange match. Chat, like for sejr! Uha. Sådan. Kønne, så sætter du lige standarden, ikke? Du kan... Jamen, nu er det ikke sådan... Når man har vundet, så kan det godt gå ned... Så kan det gå ned i bak. Det er fint. Ja. Hvordan kan du spille med, Sora? Det kan du ikke. Lige nu i hvert fald. Jeg spiller sammen med dem, jeg har gider. Og lige nu gider jeg spille sammen med Kønne og mine venner. Hey! Min ven Kønne. Nå, jeg skal også sige til, hvorfor det er opdelt. Hvad fuck? Jeg springer det. Det er mig! Knocket! Han first er. Ja, han er på mig, han er first. Knocket only fans. Åh nej. Only fans. Der kommer flere nu. Ja, det magter man jo ikke. Ah! Ej, der er punkteret. Ja, jeg bliver stanget til luften. Han kom igen med alt. Ja, der var faktisk et, jeg tror, tre hold fædring. Det var jo rigtig galt, det. Jeg var lige ved at køre ind i en, der du var sur på mig. Han er nok... Kønne, take kill. Yeet. Jeg ved at shake ham. Over. Jeg gik. Hvad fanden sker? Okay, det er sådan dum en. Wait, what? Wait, what? Flip. Jeg kan ikke se noget. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvordan kommer jeg? Den der. Den vil ikke gå for, den drejer. Der er en, har vi en uge på. Det er lidt kævligt, det her. Jeg prøver ikke, at man kan skyde om det. Nice. Ej. Ja. Og han er hvid. Hvor godt, at du springer på min luft nu. Jeg er lidt ikke kan blive ufo her. Hvor han ikke ud? Sådan. Ja.
den en 30. Jeg prøver lige på medkit. Ah! Oh, fuck. Det... Ah, nej, kom han der! Nej! Mads, jeg så tænkt på noget, ikke? Ja. Fordi, jeg sad og så, eller hørte, cyklede og hørte, til jeg på vej hjem. Ja. Og så siger du, du er godt nok blevet dårlig til Fortnite. Ja. Så sidder jeg og tænker, inviterer du så mig, for at du selv kan vige bedre? Vi inviterer dig, for vi godt kan lide dig, unge. Det er sjovt at spille med. Ah, det tror jeg ikke på. Er du sindssygt? Jeg er lige glad. Jamen, det gør jo kun fordi, så ser du bedre selv derude, ikke? Nej, altså, det er sådan noget, jeg har gjort. Oh. Jump in. Let's go. Ah. Oh, snap, okay. Jeg kan heal dig her, hvis du er med. Med hvad? Sløb cannon. Okay, kom. Hvorfor kan man ikke hoppe der? Græs? Jeg tror, græs betyder, at man kunne hoppe op. Ikke nødvendigvis. Det kan være stejlt. Det er launchpad her, mand. Hvad skal jeg med det? Nå, okay. Det er sådan en loop. Ja, det er sådan, så kan man upgrade et skin. Man får i level 1 battle pass. Når det ham, det er den grimme zombie, eller ikke? Ja, ham. Low, 2 HP. 8 HP, faktisk. Men, Jeg spotter. Ja, yeah, ham er 1 HP. Den anden har også et oppe. Du har grimt skin på, Kyn. Hvad snakker du om? Er det mega flot? Jeg er det lige købt? Er du grim? Hold da op. Han er mega cute. Han er mega flot. Jeg er inviteret på bøf i dag. Uff. Er Tinder date? Åh, nu har vi... Nej. Nå, okay. Og er det... hele mit liv er ikke Tinder, bare fordi okay. Jeg skriver hende der. Sjov historie, hvad jeg tænker. Det er det, du kunne blive med. Nej, jeg vil bare fortælle det. Hvis du endelig nogen skal fortælle det, ikke? Så fortæller du det. Så er det mig. Så fortæller det. Fortæl det. Så vi skriver, at hun har streamet det før, og så siger hun, okay, jeg laver også der YouTube-vis og sådan noget. Nå, så siger hun, hvad hedder du? Så tænker jeg sådan, spørger jeg, meget kender du til dansk YouTube? Ikke så meget, så spørger jeg. Kender du Saki og Værsinger? Ej, ja, det gjorde hun. Så fandt jeg så ud af, at hun har haft, da hun var mildere, et crush på Saki. Ja, du fandme ikke undre mig, mand. Jamen, altså, det der komisk ved det, ikke? Var det en date, eller var det bare en, du snakkede med? Det er ikke, jeg skrev med. Okay. Og altså, når forresten, jeg har haft et crush på en af dine venner, der var mindre. Ja, men så kan vi ikke... Ja, det var hyggeligt, on-match. Oh, en ramte 50 hvid. Han døde nok der. Ja, det er rent nok. Han er død. Så der er en solo og en duo tilbage til mig. Ja. Soloen er nok deroppe. Han er cracked. Han er meget low. Du har fået meget flottere skin, jo. Hvad mener du? Hvad er du mod mit skin? Det kan... Jamen, du har fået meget flottere. Hvad er det, der er meget flottere? Piggly Patrol. Hvad? What? Det er en stor det er en kaktus. Men den tror jeg da, jeg har. Eller Blue 3000. Og han blev nok. Så er der den duo derovre tilbage. Nej. Det er ovenover. Nok. Oh, okay. Flick shot. Den ene nok. Fedt nok. Let's go! Air! 100% win rate! Yeah, nu er den på 50%. Ja, true. Og jeg elsker det, jeg siger til unge. Skal jeg sjovt, skal jeg meget, skal jeg? Jamen, som ikke kan lide mit skin. Jeg ved ikke, om jeg gider ham med, faktisk. Det var sådan, jeg kiggede på det i hvert fald lidt går, så det i hvert fald ikke så kønt ud, det skønt. Hal, nu synes jeg, at jeg skal snakke pænt. Og du synes, du er pæn? Nej, jeg har ikke sagt, at jeg selv er pæn. Nå, okay, jeg skulle lide. Hallo? Hvad mener du? Jeg har ikke sagt, altså, pyramid er sådan lidt rumfremtidsagtigt. Og det er det her ikke, eller hvad? Det er da også rumagtigt. Ja, du er en klam rummand. Altså, det... Jamen, så?
Er pænere nu? Meget bedre, simpelthen. Du blev så meget bedre. Men in Black, man. Ja, vi kan lige gøre, den totalt. Vi kan lige... Men in Black Universal. What? Man hopper højt herinde. Ja, det gør du. Men du tager ikke fall damage. Bare rulle, du kan ikke dø. Men jeg fik et kæmpe chok. Jeg var lige pludselig bare sådan... Sings. Skal vi have den der keys der? Ja. Jeg kan faktisk godt have lasagne. Åh, det vil jeg også gerne. Hvad skal man? Vi skal alle sammen være derovre. Det er sådan en team-ting. Hvorfor er der bål nede under jorden? Jeg skal bare koge. Og sådan, der er en shotgun lige der. Okay, tak. Ja. What? Jeg fik en guldskør, jeg snakker med. Let's go. jeg får bare det i minis. Det er fedt. Au. Er der nu også nogen, der third party op? Nej. Er du sikker på det bagfra? Ja, det er det, jeg kønne. Det er den der cannon der, pulskannen. Hvordan har du skudt sådan en tykke en afsted? Men det er den. Jeg har ikke mere flere mats. Au. Den der puls. Okay, det er fordi, jeg har Ray. Var jeg nok en over? Hvor er du an? Jeg tror, jeg var ved at dø til en Jeg tror også, de fleste stod herovre. Nej, men jeg tror, det var en AI. Ha! Ses, mate! Du blev nakket af noob! Lol. Jeg er stadig nogle stykker, han var. Ej! Sorry, hvad tænker? Det er my bad. Men der skulle jeg lige have en med. Nu har jeg fået den ene. Oh fuck. Fast på den anden. Yes! Nice. Op fra, bang af. Jeg vil rigtig gerne lige heal, inden vi gør det her. Ja, same. Der er en mere. Shit. Hvorhenne? Lige, vest. Ja. Og nok en til mig nu. Godt gæt. Han er en lidt vej! Jeg har ramt tøj. Så bliver du først og en anden. Bliver først og på bakken. For helvede, fjerpe. Der er point i at finish der, fjerpe, man! For helvede, fjerpe. Jeg tager en shotgun med til dig. Er det noget healing eller andet? Nej. Jeg har her. Så. Hvis jeg nu er en ninja nok her. Så? Han kommer til at høre det lige snart, du går i gang. Nej, det gør han ikke. Der kommer, de kommer efter dem med launchpad. Han er lige ved siden af dig, det var han da også. Laver han her. Hvorfor gør han det? Jeg er lidt træt, som står der og venter. Jamen, jeg kan ikke... Nej, jeg kan ikke se mig! Nej, jeg får... ud! Jeg skal ud! Show me! Man. Og den eneste grund til, at jeg dør, det er, fordi jeg vil hjælpe Kønne. Han siger, at han dør nu. Og så åbner jeg op, og så løber han bare ind til mig og ham den anden. Yep. Kønne, jeg siger ikke, jeg prøver... Sidste gang, jeg hjælper Kønne. Jamen, det forstår nok. Det, jeg havde gjort det samme. Eller havde jeg ikke hjulpet mig. Hvad fanden er en plasma, Kønne? Jeg ved godt, der er plasma i blod, ikke? Så du skyder, det er blod, du skyder med faktisk plasma. Fedt. Nu kan du ikke. Det er lidt presset, det her. Slikker i glæsen, dag. What? Gå med på snipes. Gør det, hjælp mig. Hjælp. Au. Den. Nu ved de, hvor du er, Kønne. Det er fint. Det er ikke fint. Glem hvad jeg sagde. Røg 150 sekunders liv. Jamen, så er det godt, det er play to win her, så... tager vi lige en mere. Okay, det er lidt... lidt pres nu. Okay, så... Ja. Ja, det, okay, de skulle måske meget ind der, så... ja. Ej, det var lidt pres. Og det var fjerpe. Det var fjerpe. Ah, men for helvede, fjerpe. Ej, Shomi og den anden person. Wait, what? Hallo? What? Men jeg kendte den kønne. Kian, er skinnet nu? Det kan noget, for der er tanline på. Ja, altså, det er sådan, det er sådan, jeg forestiller mig, at Saka Jørgensen ser ud i øjeblikket, altså. It's funny because it's true. Der er jo smag, der er ikke nogen gider at give mig kram. Sådan, tak. Vi er lige landet. Jeg tror, det er en streamsniper, det her.
Trine sag... Ja, jeg kommer til at give til en akperson også. Men sådan er det jo. Sorry. Jamen, jeg kan jo ikke vide, om de er gode. Nej, au, det er nej. Men... Nej! Ikke skyde mig! Vent, vi er ven. Don't ven. Do ven. It. Okay. I'm coming to you. I'm a coward up. Hvor er den henne, Tommy? Ah! Cease, mate! Get fucked! Jeg går ind og hjælper Kønne i stedet. Jamen, han er... Ja, gud. Jeg vil ikke sige, at tredje person. Der er egentlig over, der lige er blevet skudt. Nå, der. Ikke skyde mig! Ikke skyde mig! Nej, det er virkelig med virkelig, Tommy. Harley! Harley! Nej! Harley! Nej! Nå. Harley gjorde det. NEJ! Signe! Signe for helvede. Du cracked. Åh, han var der. Jeg troede, det var dig. Nope. Det var ham, der kravler rundt der. Der går det, mand. Ja, ja, ja. Stop med at loot, Kønne. Men, nej, det... Der går det. Jeg har taget kortet. Jeg skal bare lige... Værsgo. Jeg har rigtig dårlig forbindelse. Der er nogen herovre. Hører der. Hvorfor har jeg så dårlig forbindelse? Hvad fuck? Jeg har faktisk... en gang rørt den. Mate. Nej, kyllingemøn! Det kunne jeg høre. Hvad? Han er mellem mig frem der. Ja, der er nogle stykker her. Jeg kunne ikke høre halvdelen, hvad du siger. Nej, nu kan jeg. Det tror jeg ikke nu. Der var rigtig dårlig forbindelse. Jeg kunne høre, at Sjoen begyndte at råbe. Det var det, jeg hørte. Det kunne vi alle sammen. Nej, han har sådan en. Der er jo den ene. Det er jo det her spil, mand! Det skal ikke være! Jeg kunne ikke få lov til at bygge væggene, fordi der var en eller anden våbenbræk i vejen. Jeg fik en. Fuck it! Hvad er det, der sker?! What?! Hvad laver den? Nice. Skød jeg overhovedet? Ja, hold med nu. Der er et hold over os. Nej! Ja... Byg han lige herude, Kønne. Han finisher! Ja, men der er et helt hold. Åh, for søren, han var der. Han one... Okay, jeg nok en ene, men han one på med mig. Jeg brænder det. Jo, men jeg brænder jer. Ja, det er fandt jeg ud af! Au! Jeg er nok i to. Jeg bliver nok... Jeg bliver finished! Ej, Kønne, det var det. Det er bare det eneste nok, der kommer ind ved det. Det var nok Zoomy. Hvad vil jeg rest mig? Jeg er i gang! Rolig! Nå, no, nå. No. Når man brugte sådan, ligesom jeg slår det ihjel eller et eller andet, altså hvad fuck? Jeg skal også spille fodbold igen. Prøv lige at se mit Ferrari. Ja, det er fandme flot. Men det er bare hovedspring hver gang. Den kejler bare rundt, mand. Hvor dør man instantly, også i virkeligheden? Skal bare dræbe The Mission i Minecraft, så. Hvis de mætter os. Du dræber mig i Minecraft, dræber jeg igen. Det skal være nisser, Jung. Skal lige... Sådan. Det er jo samme sted som den anden der. Sådan der. Let's yes. Go! Skal vi have den her over? Ja. Yeah. Nisser, angreb! Jeg er ikke klar. Det er den lyd, jeg får til, at nisser laver, når de angriber. Ja, nu kommer løbende. Nu, jeg har meget små ben. Vi nisser er meget farlige på kort afstand. Men vi er de fødte sprintere. Det ser så dumt ud. Især hvis vi nu løber samlet alle sammen, ikke også? Jo. Så ser det overhovedet ikke... Hmm. Nej, det er vel så er det overhovedet ikke mistænkeligt. En nisse havde måske været mistænkt om, men tre nisser... Det må være en del af spillet. Det er en del af spillet. Det er easter egg. Stå heroppe og optimere. Go. Stop. Og han har set... Han så ingenting. Jo, de kiggede. Ham der var ved at drikke kiggede. Han så ingenting. Go. Ej, nu!
Gå. Okay. Ja, de ser ingenting. De ser. Åh, nej. Der var glat. Ja, de ser ingenting. Kommer tættere og tættere på. Jeg har set dig, Shumi. Ej, de har ikke set noget. Nej, de har ikke set noget. No, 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 no. Er det bare low? Nice. No. No. Nice. Kommer en ind. Det er den sidste. Åh, oh, han falder for den igen. Se, jeg er et med Nisse. Det er Superman. De finder mig aldrig. Vi er lidt højere, men det tænker folk ikke over. Det er jo lidt ikke med i solen, det. Nogen der har shields. Ja, og min især. Jeg har dem, det er mødet. Jeg kan godt lide, at de tænkte overhovedet ikke over de nisser der. Jamen, altså, jeg ved ikke, om han så mig, eller hvad han gjorde. Jeg ved. Jeg kan godt, han tænkte, at den er bevæget sig, men... Jeg ved ikke, hvad han tænkte. Han crack, han nok. Ej, så under kønnerne, kønnerne. Ej, ingen køn. Jævlig, du ikke ser. Ja. Jeg hørte ham sikkert set godt. Han nok den ene. Han fik på ham. Og vent, jeg er stadig i live. Er det? En nok. Nej, han var bag ham. Nej. Dang it. I faldt. Jeg kan ikke se noget. Jeg er død. Altså, hvad the fuck? Hallo, Shumi. Sig noget, din kund. Dang it.